Hej folkens, og vi er tilbage med en YouTube Let's Play. Episode 3. Part 3. Det. Og i den her video, der skal vi lave et hus. Det kommer op på, hvor mange minutter. Det kommer. Vi skal også lige have skaffet en kode. Skal det? Ja. Nå. Eller hvis det er sådan, vi ikke skal, så kan jeg lige smadre det her. Jamen, vi har jo allerede lavet en faction, så jeg ikke lige skal blive her. Og så udvide det. Jo. Hvad er det nu? Jeg tager sgu lige det her her. Der skal nogle diamonds. Diamonds in the sky. I quite like a diamond. It's quite like a diamond. Ja, Ej, det er nat. det andet der er ikke godt. Hvad er Jeg der? har ikke engang hakket alle træet. Du har bare lavet sådan en kæmpe topstødsvær. Jeg har altså hakket 10 træ. Og ja, Du har ikke engang der noget, jeg har hakket træ. den har så gjort det her. Det her Google. Nej. Åh. Nej, jeg tror da ikke lige. Stopper vi det her nu? Hvad? Stopper vi det her nu? Vi skal have smeltet noget glas. Nu skal jeg lige tage noget. Og vi skal tage noget. Så vi skal tage noget... hvad hedder det? Og I må gerne lægge en kommentar, hvis det er sådan, I har nogle idéer til, hvad vi skal lave. Ja. Men jeg har ikke lige den helt største gamer-computer. Så vi skal undskylde, hvis han lægger fucking meget. Det er bare, når jeg filmer, det gør det. Film over. Lægger det meget. Gå her! Lægger det meget. Hvad? Lægger det rigtig meget. Ikke specielt. Lækker den. Jeg kan godt spille med det. Wow, den er dejlig, der var lige en over. Den er lige fundet over. Folkens. For satan. Hvordan creeper? Fuck. Fuck, det er dejligt, man kan teleportere sig så skide hurtigt home. Ja, det For så er jeg er hjemme lige nu, prøv at se mig. Det er fordi, det er lidt for... Ja. Det er lidt mærkeligt. I'm gonna die. You're gonna die. You're gonna die, motherfucker. Okay. Tavshedspligt. Alle har vel en mening. Alle har vel en mening. Okay, Peter, hvad har du at sige om X-Factor? X-Factor. X-Factor. De ved jeg sgu da ikke. Jeg kan slet ikke forstå, at de vil vil med den side med live-program. Eller de vil live-program med Det vil ikke sport den Preben. lige Ja, det så æderrød morgen. Hvad? Så æderrød morgen. Ja. Det gjorde. Ikke noget. Det så vi alt muligt. Det er fordi vi ikke havde noget andet at lave. Ja, det var på vej. Eller har jeg tavshedspligt? Tavshedspligt. Og så smidt dagens spørgsmål. Dagens spørgsmål. Hvad er dagens spørgsmål? Det ved jeg sgu ikke. Det gør vi ikke. Det laver. Dagens spørgsmål. Dagens spørgsmål. I må gerne stille nogle spørgsmål med tjent. Nej. Ikke sådan. Det er ikke dagens spørgsmål. Nej. Stiller dem et spørgsmål, så skal vi bare det spørgsmål. Hvad skal spørgsmålet der? Ja. Dagens spørgsmål skal det være. Tak så med. Altså, det med dig. Det var ikke spørgsmål. Det kom så sådan. Hvad skal spørgsmålet være?
Hvem synes I skal? Hvem synes I skal? Ja, okay. Peter, jeg er helt også, jeg har ingen idé spørgsmål. Kan vi ikke bare lade dem stille os et spørgsmål? Og så svarer vi det. Det var meget godt det. Det synes jeg også, fordi det var min idé. What the fuck? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Jo, jeg har det her spørgsmål. Nå? Glæder I jer til den nye update i Minecraft? Altså 1,8 tror jeg. Jeg tror det ikke. Nej, det er... Nå, jeg er ikke nogen... Jeg fik lige en burrito. Ved du egentlig, hvornår den kommer, Mathias? Men det skulle ikke du. Men det skulle ikke du. Jeg håber snart, den kommer, for den ser virkelig fed ud. Og hvis I gerne vil se den, så vil jeg bare gå ind på YouTube og kigge. Og så bare søge på Minecraft. 1,8 eller andet, tror jeg det er. Look at me. Og I må undskylde, hvis der er lidt støj i baggrunden. Ja, det er måske meget undskyldt. Det skal I til. Vi får nok noget bedre mikrofoner noget senere, måske. Hvis vi altså får penge til det. Ja. Og jeg skal snart komme til med jeres også. Ja, det er ikke noget. Ja. Har du lavet en postkasse uden tilladelse? Jeg har lavet en brystkasse. Det hedder et arm i følge. Jeg kan godt lave den til dig. Det må du gerne. Men det gør jeg bare ikke. Ej, så jeg laver jeg skal være derude af færdig køkken. Ja, det er badass. Yes. Jeg skal vel op og bare bukser. Fordi det bruger det mange gange. Det var fandme dumt, du lavede det. Kan I se lidt af kæde? Jeg ved, om vi skal gætte til. Nej, det kan vi ikke. Og jeg har også den her. Hej. Havde jeg ikke diamond på Bianca Mille? Jo. Nå. Faktisk, jeg kommer til at spille på en anden bror. Ja, det er hans lille søstersbror. Fordi min computer den er gået i stykker. Og det kan også godt være, at hun måske kommer lidt med i det her let's play. Ja. Men det vil nok ikke blive specielt tit. Maybe. Men kan du give mig de træ, Peter? Så jeg kan begynde at bygge lidt til på huset. Så det er lidt fedt at vide, det er træ her. Det der glas. Synes I min TikTok er godt? I got to see it. Fed. Ja. Skal du bruge træ? Filmer du? Ja, du gør det. Ja, sæt den nu. Skal du bruge træ? Ja, filmer. Har du nok jern til nogle bokser? Nej, jeg har kun 2 jern, så jeg tager den her. Tilbage. Take that. Og så tager den der. Hvor jeg slår brudt. Men jeg prøver at undgå det. Jeg skal snart slå nogle skidt, venner. Det må jeg godt nok undskylde, bare det. Nå Peter, hvordan skal vi bygge det til? Det ved jeg sgu ikke, det må du bestemme. Måske skal jeg ikke gå ud lidt om natten. En god idé, Peter. Ja, vil du lige hjælpe mig lidt? Ej. Jeg vil faktisk ikke. Nej, du kunne mindst lige lade døren stå. Nej. Ja, det kommer ind i huset. Nej vel? Jo. Og satan, og så står du og slår med hænderne. Hvad fanden sker der for det? Helvede. Du tosser. Ja, det var så jo. Så sig skæg mig lidt. Jeg skal bare lige ud og hente en fakkel. Fuck. Jeg tror vi dør. Jeg tror jeg dør. Ja, det tror jeg også. Ja. Hvor dejligt. Du Nå, men jeg tror det her, det var alt for den her gang. Og det var fandme hyggeligt. Hvor er det for episode 3? Stil et spørgsmål ned i chatten, hvis du vil. Og husk at svare på, hvor I prøver til den nye update. Ja. Hej.